Velkommen til. I dag skal vi prøve at overleve et af de uhyggeligste Halloween maps i Fortnite. Jeg hedder Dark Vigil, og vi skal altså undersøge byen, hvad der sker, og hvorfor det spørger, så husk at smide i hele videoen for at se om det lykkes. Er du ny, håber du lyst til at abonnere, det er gratis, så kunne være mega fedt. Der kommer snart en ny sæson i Fortnite, så husk at bruge min kode, altså GOLDENJ, hvis du skal ind og have det nye battle pass. Det støtter mig, og jeg får en del af købet, hvis du bruger min kode, så tak til jer, der husker at skrive den ind, og du kan altid finde dit helt eget sindssygt fede GOLDENJ merch på goldenj.dk. Så folk de forsvundet herude og hvad så ved tankstationen her midt ude i ingenting. Og så skal jeg så prøve det her uhyggelige gyserspil i Fortnite. Lad os prøve at gå ind og tankstationen her. Så der står, vi skal undersøge den. Så lad os prøve at gøre det. Så der er garage her. Yes. Hvad har vi så herovre, der ikke rigtig noget? Okay, der er en creepy, hvad er det, dukke her. Lad os lige se. Ja, den der dukke, den er ret creepy. Den tager med. Vi skal så prøve at opklare det her, hvorfor der er folk, der forsvinder. Så lad os prøve at gå videre ind her, så vi kan finde noget andet spændende at tage med. Nej, der er ikke noget selv ud til. Og heller ikke herovre. Nej, som den her dør her. Der var noget, der er faldet ned der. Og hvad er det, der er i den pose? Lad os prøve at se engang. Okay, der er en til dukke. Altså, de her dukker her, de er altså rundt omkring på kortet, tror jeg. I hvert fald to stykker indtil videre. Har en dårlig følelse med det her. Det har jeg også. Så hvad skal vi så nå? Altså, der er i hvert fald fyldt op på hylderne. Så meget kært er simpelthen den her tankstation. Det er meget godt. Men så stadig, vi skal undersøge tankstationen. Det er ikke helt, hvor vi mangler at undersøge, men her måske easter egg. Der er ikke så meget. Den her. Så der sket alt muligt her omkring. Og så er der en, der bliver træt af politimandens spørgsmål. Det bliver stillet sådan ret tit. Okay, så skal vi snakke med om der ejer tankstationen. Altså, han er ikke. Hvis vi går hen til. Okay, der kommer han. Jamen, halløj med dig. Kan vi lige snakke sammen? Og han ved altså ikke noget. Og så er den her, jeg dukker her. Og han siger, der er en, der er blevet med lægten i hans butik. Ja, lad os prøve at spørge nogle andre, siger han. Så lad os gå ud igen. Og så skal altså jeg tage de her motorcykler hen til den der røde plet derovre. Lad os prøve at gøre det. Så kan vi lave et trick på vejen. Det skal der også være plads til. Et chok, jeg fik. Kommer bare lige sådan en jumpscan foran. Ja, okay. Det er altså ret vildt, at det er lavet i Fortnite. Lad os prøve at gå hen til døren her. Og lige bank på. Se, om der er nogen, der åbner. Og sådan der nu er døren låst op. Så prøver vi lige at gå indenfor. Så vi skal undersøge huset. Så tager vi første dør. Der er en stue. Men en plakat af politimanden. Det er altså ham, der er senest, hvad kan man sige, signet til det her sted her. Er der noget i køleskabet? Nope, det er der ikke. Så er altså ham, der sådan går rundt her. Men hvorfor hænger der så en plakat af ham? Det er altså ret mystisk. Næste dør her. Der er ikke noget. Og skabet der kan vi ikke åbne. Så tager vi endnu en dør. Der har vi så herovre. Der ligger et brev. Lad os læse det. Så er der en ny politimand, der er blevet designet til det sted her. Og han er meget dedikeret til hans arbejde. Og så bliver han ved med at spørge om... Man ved du? Okay, det er altså... Nu er en politimand, der bare bliver ved med at spørge. Han er altså... Det er ret i uge, virker det til. Der står en derovre for i vinduet. Lad os prøve at åbne en gang. Oh, nej, hvad sker der? Det ser ikke så godt ud. Ej, det er ham der politimanden. Han går bare creepy rundt. Slam. Okay, ham tror altså, vi skal passe en lille smule på med. Lad os prøve at gå ud igen. Så lad os gå hen til det sted, hvor det der skete der huset. Og så se, hvad der skete. Så tror jeg, vi skal hen og undersøge det. Det var altså hen, det skete. Og politimanden, han er altså lige været der. Så lad os prøve at gå ind. Se, hvad vi finder herinde. Okay, bordet er knækket, og stolene de... Jeg ligger bare hulter til bulter. Og så er der altså det der tegn. Oh, nej, det banker på nu. Hvem er det, der kommer? Lad os prøve at åbne. Det er jo politimanden. Har han bare lige taget briller og hat på, eller hvad? Og vi er altså journalister, bare lige skal undersøge det her sted her. Og han finder... Altså, han følger også med i det, så vi skal bare sige til. Hvis I ser noget, så skal vi sige det sammen. Og nu dropper han et eller andet brev. Jeg tror ikke, det var meningen, han skulle. Jeg droppede det. Lad os lige gå ud og læse det. Han går altså derovre nu. Lad os tage det op. Så det er en nabo, der har fundet ud af politimandens hemmelighed. Og hemmeligheden, den er altså gemt under sengen, så ingen kan finde det. Men det kan vi forhåbentlig nu. Lad os prøve at gå ind og kigge under sengen. Er der en seng herinde? Det er der. Lad os se. Lige kig ned under. Okay, der har vi altså en boks. Så det må være den, hvor han... Jeg gemmer hemmelighederne, men hvordan kan vi så åbne den? Der skal bruge en nøgle, står der. Så skal jeg få fundet den nøgle nu, sådan, så vi kan åbne den. Og der er ikke noget i skabene her. Den kan jeg ikke åbne. Nej, så går vi ud igen. Måske skal vi ind i det der hus, der hvor politimanden står og kigger. Jeg er ikke så tryg med, hvad han gør. Jeg er rundt her samtidig med. Lad os prøve at gå ind og kigge. Jeg vil ikke lige... Ej, hvor fedt, så kan man bare lige trække for. Genialt. Der har vi...
isterning. Jeg ved ikke, hvad vi skal bruge den til med den. Så det der isterning. Nice. Og der står der noget inde i isen. Jeg ved, om det så er nøglen, der er inde i isen. Det kunne da godt tænkes. Skal vi smadre isen, eller skal vi gøre noget andet? Hvor er den gået hen? Den bevæger sig altså rimelig meget rundt ham her. Den går dernede, kunne jeg lige se. Jeg skal prøve at gå ind i det her hus her. Er der noget, vi kan bruge til at... Jeg smadrer dermed. Nej, det ser ikke sådan ud. Der er en spand der. Okay. Kan vi så fylde vand i den der spand der? Så hvis vi fylder varmt vand i, så vil isen jo smelte. Okay. Så op med spanden der. Så nu koger vandet. Så putter vi isterningen ned. Og så vil den altså lige få lov til at lægge der og smelte. Og så har vi jo en nøgle, vi skal bruge til at åbne den der boks med. Okay, fedt nok. Skal vi ikke lige tage det herfra igen, så der ikke sker et eller andet med den? Jeg tror ikke, jeg kan. Så lad os prøve at gå tilbage til huset der. Og der står den altså stadig og kigger ind. Altså lidt creepy. Så lad os prøve at gå ind her. Og kan vi trække for her? Ja, tak. Lad os prøve at åbne boksen. Se, hvad der sker. Hvad han gemmer på af hemmeligheder. Okay, så han har altså et billede med ham selv. Eller hvad er det der? Det var et hans... Hvad? Hans mor for to eller sådan noget. Over 75 år siden. Og der er en person, der... Jeg ligner ham, der er politimand på. Okay, det er altså ret vildt. Hvad er det næste, vi har nede i boksen? Så har vi... Den her bog her. Og hvad er det så? Okay, det er altså sort magi. Og det siges, at sort magi har eksisteret i 1000 år. Så tror man altså, man har evnen til at overtage andres liv. Med at overtage deres sjæl og sådan noget. Så det kan være nogen, de har levet i 1000 år. Så måske er der nogen, der har taget ham der politimandens sjæl. Og så lever videre i ham. Okay. Åh. Det var ikke så godt, du står der. Jeg tror, vi skal... Ja, med ham nu til afhøringen. Okay, hvad står der så her? Jeg har set noget sådan... Det er underligt suspicious. Okay, jeg tror bare, vi siger nej, og så lyver vi. Og han har droppet en note tidligere om... Ja, vi så den. Jeg har lyst til at sige nej, men prøv at sige ja nu. Okay, der blev han sådan lige rød. Creepy. Og ved jeg noget om sort magi? Ja, det gør jeg. Der blev hans øjne rød igen. Og nu er han virkelig creepy. Altså, nu er et gyserspil der. Og der står, at vi skal steppe ud af politimandens, hvad er det, kontor, office. Okay, der er den låst. Den var ikke låst. Okay, super. Så vi bare gå ud af den. Så vi har hans kontor her. Det ser ret lige ud derinde. Der har vi så her. Lægger en bog. Lad os prøve at læse den. Okay, så for at neutralisere den der effekt af sort magi, så skal vi altså bruge to items. Og det er altså den der dukke der. Og så skal vi bruge tre lys. Okay, lad os prøve at... Jeg har fundet det. De her, de kommer frem på de mest nøgne tidspunkter. I hvert fald et lys her. Yes. Jeg skal bare lige have fundet nogle. Jeg har flere lys. Jeg skal bruge tre stykker. Kan jeg tage nogle af dem her op? Nej, det kan jeg ikke. Det kunne altså være ret smart. Jeg tror i hvert fald rigtig mange. Og herinde. Nej. Det ser også ret creepy ud. Altså, her vi skal gøre det der. Ja. Har vi lys andre steder? Jamen, i skabene her. Nej, der er heller ikke nogen. Så har vi herinde. Der er et lys. Så har vi altså to lys nu. Og hvem er herinde? Der er et tredje lys. Okay, super. Så har vi altså alle lysene. Og så mangler bare den der dukke. Jeg kunne så godt mistænke lidt, at der er noget af de der skab derovre. Så den sidder ved fjernsynet. Men kan vi få lov til at åbne dem, uden han ser os? Hej. Det kunne vi ikke. Okay, så vi skal på en eller anden måde have distraheret ham. Sådan, så vi går hen og åbne for det. Så lad os lige prøve at gøre det igen. Så hvis vi... Ja, du sidder stadig og ser fjernsyn. Okay, vi kan slukke for fjernsynet. Ja. Yep. Skal du rejse dig nu? Ja, det er du altså ikke glad for. Kan du ikke lige gå væk? Nej, du så mig igen. Okay, så imens han hætter fjernsynet og tænder det, så skal vi altså stå til. Okay, lad os prøve igen. Slukker for det. Og nu rejser han så. Lad os kigge. Nu har vi den allerede. Jeg kan ikke tage den. Sådan der. Nu har vi den. Ej, den så mig igen. Ej, det er altså svært ikke at blive opdaget. Men heldigvis så gemmer vi alle vores ting stadigvæk. Så det er rigtig godt. Så nu skal vi så hen til det her sted her. Så vi kan lave det der ritual der. Så vi sætter dukken ned. Og så de tre lys. Og tænder med det der blå fakkel, som der også stod. Og så slukker lyset der. Og så neutraliserer vi altså det sorte magi. Vi der er en, der har taget styring i... I hans krop. Og så tror jeg, vi skal ud nu. Han sidder stadig derinde og kigger. Så lad os lige prøve at finde udgangen. Er det måske bare at gå ud her? Kan vi det? Nej, det kan vi ikke. Jeg kan jo gå ud. Nice. Så er det klaret, eller hvad? Det tror jeg så ikke, der. Vi skal så meget væk nu. De der creepy hoveder, de er ret kæmpe. Vi skal altså ind i huset derinde. Og så gemme os i... Lockeren står der i skabet eller sådan noget. Lad os se. Åben. Kan jeg lukke efter mig? Nej, det kan jeg ikke. Okay, så åbner vi to der for at forvirre ham. Og så skal vi gemme os ind i lockeren her. Og vi skal altså bare ikke blive opdaget nu.
Jeg helt ryster bare. Og der kommer han gående. Han er altså ikke glad for, at vi lige har neutraliseret det der sorte magi. Yes. Ikke kigge. Ikke åben. Vi skal bare være helt stille. Og næsten ikke træk vejret, fordi han skal altså ikke høre os. Okay, der kravlede han ud igen. Sindssygt nok. Så nu skal vi prøve at gå ind til biblioteket, står der. Det ligger heldigvis også kun lige derovre. Lad os prøve at gå ind til biblioteket herinde. Så åbn døren. Yes. Wow. Er det ham, der... Yep. Det er jo ham, der går rundt her. Så vi skal... Der var lige ved at blive fanget af ham. Lad os prøve igen. Han må altså ikke fange en, tror jeg. Det er sindssygt creepy at gå her. Er det her den sidste række? Hvis det er det. Okay, super. Øj, jeg er fuldstændig gåshud, fordi det er så ret vildt der. Jeg tror ikke, vi skal herop til. Jeg tror, vi skal nå herinde. Men jeg har bare på fornemmelse, at jeg bliver fanget lige om lidt. Ja. Kan jeg komme væk fra det her? Jeg tror lige, vi går ud her. Okay, lad os lige prøve en til gang. Så nu er du gået forbi. Det var troligt, jeg kan blive fanget det her. Okay, der er det papir. Hvad står der på det? Okay, det er den der børrejord, vi skal ind til. Ej, jeg blev fanget nu. Jeg kan mærke det. Det kommer altså hurtigt efter mig. Er der også en her? Jeg tror, jeg er fanget nu. Er det her ikke? Oh, what? Hvor er jeg heldig. Så det burde være den her børrejord sted. Hvor er der noget, vi skal bruge? Det er den. Okay, vi har nøglen nu. Så nu skal vi hen til boksen derovre, hvor der er rødt lys. Og det går altså bare frem og tilbage på de her gange her. Og jeg var så tæt på at blive fanget flere gange. Lad os prøve at åbne den. Se, hvad der er i boksen. Hvad har vi der? En til bog om sort magi. Så der står, at der er fotos rundt omkring. Og det er det, der gør, at de sælger liv eller sådan noget. Okay. Og det giver altså kræfter til deres, kan man sige, sjæl. Ja, lægger den ned igen. Så skal vi bare hjemme igen, tror jeg. Ja, det skal vi også. Så nu skal jeg altså rundt og finde fem af de der plakater der. Og så få pillet dem ned, fordi de skal altså ikke hænge op. Så lad os starte med det første hus her, fordi der ved, at der er en inde ved stuen over sofaen. Altså den der. Og der, der er det altså sur, så der skal vi vist ikke tage den. Nu ser jeg normal ud. Og der skrumper han lidt. Mister hans power, energi. Så det var altså en plakat. Lad os prøve at tjekke det næste hus her. Er der nogle plakater af der? Nah, det ser ikke sådan ud indtil videre. Nu der ligger en der. Den tager vi. Så bliver du lidt mindre. Det var to stykke. Og der har vi en til plakat. Dem er altså her bag sofaen. Det er ikke helt nemt at finde, og nu blev han endnu mindre. Der har vi en til. Sådan der. Så må det bare en plakat nu. Okay, det er altså ret spændende nu. Så ham politimanden han altså har været en del af det. Fordi han selv den har været. Jeg overtager det her jeg sorte magi. Og så er der en anden, der så levet videre i ham. Og det er den og gemmer sig. Jeg kigger lidt efter den i sindssygt lang tid. Så gemmer den sidste plakat altså bag ved døren her. Så nu har vi alle fem plakater. Nu kan han altså ikke skrumpe mere. Nice. Så har vi fået... Jeg klarer det, så skal vi altså ringe til politiet nu. Og jeg synes, jeg så en telefon sted med den. Nu kan jeg selvfølgelig ikke huske, hvor den telefon ligger henne. Den skal vi altså lige have fundet, så vi kan ringe til politiet. Ring her. Lad os bruge den. Så nu kommer politiet. Nej, så er det altså ud til politistationen, de kører. Der hvor det ham her, det lokale politi, han er gået rundt. Og nu er han altså... Jeg er kommet bag en trammer. Han skal altså lige komme så nu. Efter alt det sorte magi. Så ja, det var altså mappet her. Glem ikke at give videoen en like. Og det er bare at sige tusind tak, hvis du er med. Vi ses i næste video.